Okay, chill. Ej, nu lugter her brændt fisk. Sådan ørreagtigt. Nej, makrel. Let's get it! No! Let's do this. Hi guys! Guys er ikke dansk. Hi peeps! Peeps er ikke dansk. Hello. Hej. Goddag. Hej alle sammen. Nej. Hej venner. Nej. Goddag. Hallo. Goddag min ven. Goddag mine ven. Hvordan fanden kan det være så svært at snakke dansk, når jeg er dansker? Hej guys, eller hej alle sammen, hej mennesker out there, hej peeps. Så, som I kan se på titlen i dag, så er det en meget speciel video, som jeg ved er super efterspurgt hos mine danske følgere. Og den her video er 100% dedikeret til mine danske følgere, nok også lidt skandinaviske følgere fra Færøerne, fra Sverige, Norge, Finland, hvis de også er derude, who knows. Se, jeg kan ikke engang snakke dansk. Men som sagt, den her video er meget speciel, fordi i dag der vil jeg snakke dansk. Og jeg har kun lavet én dansk video før, og det var sammen med min mor, da vi lavede The Mom Tag, fordi at hun følte sig selvfølgelig mest komfortabel på dansk. Ja, det virker meget underligt at snakke dansk på min kanal. The struggle. Jeg er faktisk mere nervøs nu, end jeg nogensinde er, fordi det føles så uvant for mig. Jeg ved, der er så mange unge piger og drenge derude, som helt vildt gerne vil høre mig snakke dansk, og som hele tiden spørger mig, kan du snakke dansk? Hvor er du fra? Hvem er du? Hvad laver du? Jeg vil egentlig rigtig gerne forklare jer, hvorfor det er, jeg har valgt at snakke engelsk på min kanal, og hvorfor det er, at nærmest alt sådan sociale medier og alt, hvad jeg gør, er på engelsk. Fordi jeg får rigtig mange spørgsmål på det hele tiden og så igen. Og jeg kan godt forstå spørgsmålene, fordi det virker også mega random, at jeg kun laver nærmest alt på engelsk, når det egentlig ikke er mit modersprog. Men lad mig sådan starte helt fra scratch, hvis man kan sige det sådan. Jeg har altid elsket det engelske sprog. Min første glose på engelsk var I love you, og jeg har altid sådan prøvet at sige hello, og I am Camilla, and my name is Camilla, and I'm bla bla bla. Jeg har altid elsket at snakke engelsk i skolen og sådan noget. Det var mit yndlingsfag. Jeg gik helt meget op i det. Jeg kan huske, at jeg sad og skrev gloser ned, og altid sådan, når læreren sagde noget op på tavlen, så jeg også sådan skrev alt ned i mine små notesbøger og sådan noget. Og jeg har lavet sådan små historier på engelsk og sådan noget, hvilket er rimelig pinligt. Og så samtidig så har jeg jo været elitesportsdanser i nærmest hele mit liv. Og der har jeg selvfølgelig også altid været vant til, at det meste undervisning er foregået på engelsk, fordi der var mange internationale dansere, som dansede i Danmark også. Og fordi jeg dansede i Aarhus, for det var sådan, vi var sådan en elitegruppe. Alt var bare på engelsk, så alle timer var på engelsk, næsten i hvert fald. Og mange af ens kammerater var også fra Rusland, eller Rumænien, eller England, eller wherever. Så alt kommunikation foregik også bare på engelsk. Og engelsk er også et meget sådan gathering-sprog, hvis I forstår, hvad jeg mener, fordi at de fleste snakker engelsk. Jeg har hormonerne. Så på den måde så har jeg egentlig altid været vant til, at engelsk det sådan har været, selvom det ikke har været mit første sprog, så det har altid været et sprog, som jeg altid har været vant til at omgås og altid skulle snakke. Og så samtidig så, da jeg blev lidt ældre, vi snakker sådan mellem 18 og 20, jeg kan ikke huske præcis, hvor gammel jeg var. Men der søgte jeg rigtig meget ind på nogle engelske teaterskoler, så jeg brugte også rigtig meget tid i England på det tidspunkt og boede nærmest over i sådan et lille halvt år. Generelt set så har engelsk bare været et kæmpe del af mig, og jeg synes faktisk, det engelske sprog passer rigtig godt til mig og min personlighed. Jeg føler mig meget mere sådan komfortabel og meget mere sådan confident. Selvsikker, der var den selvsikker på engelsk. Jeg føler bare generelt set, at min stemme og min personlighed og bare mig generelt er bedre på engelsk, end den er på dansk. Det eneste ord, som jeg altid føler, jeg mangler på engelsk dog, det er hygge. Hvorfor kan man ikke finde et ordentligt ord for hygge? Cozy, it's not even near hygge. Hygge, det er bare definitionen af noget, som bare er... Det er rart, det er behageligt, det er skønt, det er så afslappet, det er calming, soothing, alt det der sådan lækre, alt det der, som man betegner som bare noget, der bare er hyggeligt. Det er virkelig et godt ord. Og nu vil jeg sige, nu kommer jeg også fra det Nordjylland af, og der vil jeg sige, der er bare nogle vendinger, som man bare, I bliver nødt til at kende dem. Det kan være træls, og træls er sådan, det er bare nederen, hvis jeg så hvad jeg mener. Og så har vi udtrykket kaut, og kaut det er bare, det er sådan et af mine yndlingsudtryk ever. Og siden jeg flyttede til København, så alle de bare sådan, hvad er det du siger? Hvad er kaut? Det der er kaut, det er
underligt, det er bizarrt, det er åndssvagt, det er mærkeligt. Det er sådan en god blanding af bizarrt og mærkeligt og underligt og mystisk og bare count. Det var nogle udtryk, som jeg elsker, og hvis I snakker med mig, så ved jeg, at jeg siger det hele tiden. Den her video ikke også, den er totalt random. Så lad mig bare sådan generelt set sige, 1. Jeg er dansker, jeg kan snakke 100% dansk, og jeg har intet imod det danske sprog. Jeg synes, det er et fint sprog, og jeg kan godt lide at snakke det, men English is my best. Jeg siger rigtig meget, når jeg snakker dansk, har jeg fundet ud af. Dårlig vane. Jeg har 2 dårlige vaner, når jeg snakker dansk. Jeg siger hele tiden, og så siger jeg, hvad er det nu, det hedder? Hele tiden. Min manager Mads, han siger hele tiden til mig, du siger hele tiden, hvad er det nu, det hedder? Det er så dårlig en vane, og jeg har det på min far af. Far, stop det. Der gør det igen! Oh my god! Hvis der er én ting, som jeg bare synes, danskere, de nailer 100%, så er det bare jul. Jeg synes virkelig, at den danske jul er så fantastisk. Jeg elsker tanken om, at du åbner dine gaver den 24. december, og ikke den 25. om morgenen, fordi jeg er bare ikke et morgenmenneske overhovedet, så jeg vil virkelig have det der med, at jeg skulle stå op mega tidligt for at få mine gaver, selvom jeg godt ved, at man har sådan excitement, jeg skal op og have åbnet gaver, men jeg synes bare, det er så hyggeligt det der med, at du har en hel aften sammen med dine nære og dine elskede, og dem du sådan virkelig holder af. Det synes jeg bare er en super fed tradition, og jeg elsker det, og jeg synes bare, at juleaften er noget af det bedste, jeg ved, virkelig. Sådan hele december måned i Danmark er bare virkelig hyggelig. Der var den igen. Hyggelig. Jeg elsker traditionerne. Jeg elsker det der med, at der kører julekalender i, hvad der er i tv'et. Jeg elsker Pyrus. Pyrus, det er sådan min all-time favorite julekalender. Det er bare... og Bamses julerejse. Det er altså også godt. Og Krummernes jul er faktisk også ret god. Okay, jeg holder op. Men Pyrus er bare sådan min nummer 1 julekalender, og jeg ser den altid. Og min telefon ligger der hele tiden. Sorry, det må have været totalt anstrengende at se på. Funny fact omkring mig. Jeg hader risengrød og risalamande. Jeg kan slet ikke have det. Og julemad, det er jo heller ikke sådan lige noget, jeg spiser, fordi jeg er vegetar. Så det er sådan julemad og julegodter og den slags. Det er jo ikke sådan det, jeg betegner som jul. For mig der er det bare al den hygge, der er omkring julen. Og det med at have lys og pynt og bare være sammen med familie og venner. Og så bare nyde julen. Jeg synes virkelig, danskere generelt set, vi gør bare julen rigtig godt. Og så også bare julesange på dansk. De er altså bare det bedste. Men lad os komme i gang med at åbne nogle julekalendere, fordi at jeg har rimelig mange, som I ved. Det er sådan lidt cray, men lad os få dem åbnet. Den første er NYX Vandelist Advent Calendar julekalender. Lad os finde nummer 9. Hvor er du? Der. Åbne. Jeg elsker de her små bøger. Ej, jeg synes, de er så fede. Mega cute. Og lad os lige prøve at åbne en gang. Ej, det er faktisk en rigtig pæn farve. I like sådan lidt gylden bronzeagtig. Yes, man. Næste er Sephora's julekalender. Og lad os åbne den og finde nummer 9. Nummer 9 lige der. Og det er en lang en. Ser hun også i går. Og vi har fået sådan... Så vi har fået pinde. Cuticle sticks, jeg vidste det. Så det er til neglene. Good. Vi har vores Star Wars Beauty Calendar fra ASOS. Der. Nummer 9. Hvad er du? Du er en Glam Candy. Det er en Glam Candy Hydrate Your Face Moisturizer for Face, Body and Hands. Okay, så du bruger den sådan lidt over det hele-agtigt. Jeg fatter ikke de der cremer der er bare lavet til det hele. Jeg fatter det ikke. Men fedt, jeg elsker navnet Glam Candy. Det er kind of cute. Prøv at se, det er det, der er effing problemet. Der er så mange fede udtryk på engelsk, men der er også bare så mange fede udtryk og sådan citater på dansk. Jeg kan ikke vinde. Og den sidste for i dag er vores Rituals julekalender. Let's open. Nej, lad os åbne. Oh my god. Og jeg siger også oh my god hele tiden forresten. Det er bare sådan yndlingsudtrykket. Nummer 9 er lige dernede. I kan ikke engang se det. Nej, det er Samurai Shower Gel Douche Extra Mucent. Okay, det stod ovenpå på engelsk. Det er en Foamy Shower Gel Sensation. Whoop whoop. Jeg elsker virkelig den her duft. Den er sådan meget mandig, og jeg elsker mandlige dufte. Yum. Jeg tror virkelig, jeg har sådan en mand inde i mig, fordi jeg elsker mandedufte. Det var sådan... Så, peeps. Det var faktisk videoen for i dag. En mega random video, men jeg håber virkelig, I synes, den var hyggelig at bare sidde og snakke og chit-chat med mig
på dansk. Jeg ved, det har været vildt efterspurgt, at jeg bare lavede en eller anden video på dansk. Og jeg vil rigtig gerne høre fra mit danske publikum, om der er stemning for måske at lave en dansk kanal ved siden af min engelske. Fordi jeg ved, der er rigtig mange unge piger, der sidder derude, som har svært ved at forstå mig på engelsk. Og jeg vil rigtig gerne nå ud til alle. Og det har været sådan nummer 1 spørgsmål, lige siden jeg startede min kanal faktisk. Og lige siden der begyndte at være sådan en stor sådan following fra det danske, hvad der er markedet i forhold til danske viewers og så videre. Ej, kan du ikke snakke dansk? Please lav en dansk video! Og jeg var sådan, det har jeg ikke lyst til. Jeg kan bare rigtig godt lide at snakke engelsk, fordi jeg er 100 gange mere sådan engaging med hele verden. Jeg kan nå ud til folk fra Kina, fra USA, fra hvor end i verden det skulle være, fordi nærmest alle snakker engelsk, ikke? Og så også bare fordi det føles meget mere naturligt for mig, hvor mærkeligt det end lyder. Så jeg vil rigtig gerne høre, hvad I tænker omkring det, om I godt kunne tænke jer, at jeg også laver en dansk kanal, hvor det er sådan, det måske bliver lidt mere sådan kollaps med andre danske YouTubers, men også bare sådan danske videoer, hvor det er sådan, jeg kan gå lidt mere i dybden med forskellige ting og sager, hvor det er sådan, jeg kan forklare det på dansk i stedet for på engelsk. Så lad mig høre, hvad I tænker. Efterlad lige en kommentar dernede, så jeg ved, hvad I tænker og føler, og selvfølgelig også like videoen, så jeg ved, at I synes, at det var en mega awesome idé. Men som sagt, lad mig endelig høre, hvad I tænker og føler og så videre. Lad mig også gerne høre nogle videoforslag, og hvem I godt kunne tænke jer, at jeg sådan lavede nogle collabs med. Altså det må gerne være danske YouTubers, det må også gerne være internationale. Det kunne bare være mega fedt at høre, hvad I godt kunne tænke jer at se fra mig i 2017. Jeg tror egentlig, det var det alle sammen, og jeg vil bare gerne sige tusind tak til alle mine danske følgere, fordi jeg er så mega effing awesome, og fordi jeg, sorry, men fucking elsker jer. Jeg synes, I er så mega cool og mega dejlige mennesker, og jeg har mødt rigtig mange af jer, både inde i magasin, da jeg arbejdede derinde, men også bare til mit meet and greet med NYX Cosmetics her den anden dag inde i Matas, og det var så mega fedt at få lov til at møde så mange skønne mennesker, og I er virkelig rare, og det er så fedt at få lov til at møde jer og sige tusind tak, fordi I følger med, fordi uden jer, ingen mig. Sådan er det bare. Det eneste, jeg sådan virkelig synes er så ærgerligt, det er det der med, at jeg får sådan beskeder sådan i løbet af dagen. Ej, jeg har lige set dig der, men jeg tror ikke gå hen til dig. Jeg har det bare sådan et, jeg ved godt, jeg har sådan et resting bitch face, men tro mig, jeg er så nede på jorden. Jeg er virkelig sådan, jeg er nordjyde for fanden. Jeg er vokset op med at blive mobbet igennem hele min barndom, så tro mig, jeg ved, hvordan det er at være nervøs og føle sig akavet og holde udenfor, ikke ture. Men seriøst, piger og drenge, vi er her for hinanden, og jeg er der for jer. Så kom endelig op og sig hej. Få en chit-chat, og lad os bare have det mega sjovt. Mega awesome, fordi I er mega awesome. Og jeg vil lige sige hurtigt til mine udenlandske følgere, I'm so sorry that this video was in Danish, but it's been highly requested from my Danish viewers. And I'm still gonna continue doing English videos here on my channel, don't worry, but I'll leave subtitles down below so you can see and understand everything that I said in this video. It was a very rambly video, but I don't know, I just felt like talking to you guys in Danish and just telling you guys that yes, I do speak Danish because I am a Dane and I'm proud of being a Dane. It was just highly requested, so hopefully some people are very happy now. But thank you so much for watching. Tusind tak fordi I så med. Det betyder super meget for mig. Abonner, subscribe, all of that good stuff. Alt det gode, og husk, jeg elsker jer til månen og tilbage og alle andre steder. Det var bare forunderligt. Vi tager det på engelsk. I love you all to the moon and back and everywhere